Sådan. Og så der gerne vælge 10 stykker. 10 stykker. Sådan, mand. Det var ligesom at spise kage. God kage. Rigtig god fed kage. Man, det er bare så vildt det her, man. Det er bare så vildt. Nej. Det gik bare lige så godt, mand. Og så fandme, så bliver man skudt af ham der. Det er fandme dårligt. Det er dårlig karma. Der er dårlig karma. Det er dårlig karma. Kan man